sager fra de sidste 20 år. Gennemgå dem for eventuelle fejl, og så sørge for, at de bliver kategoriseret. Tak. Så du kan vælge, hvad for nogle sager vi skal starte med så. Nå, du tror ikke, det var selvmord så? Vil du slæve din hjerneskadede lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt at hoppe ud? Uffe! Der står 2 spand på gulvet. En lokumspand og en madspand. Vi ses om et år. Jeg kan godt lide Merete, og vil gerne vide, hvad der er sket med hende. Nu slår hun ihjel. Hvorfor gør du det her? Næste gang vi ses, skal du dø. Er det ikke meningen, at vi bare skal læse dem igennem og sortere dem? Altså, du gerne vil hjem igen, eller? Nej.